Hej. Det her, det er på en måde min første video. Det her, det er på en måde min første video, fordi mine andre videoer har jeg slet ikke særlig god. Og nu vil jeg prøve at lave noget bedre materiale til jer, der sidder og kigger med på min kanal. Og jeg håber, I kan lide det, jeg laver. Og jeg vil gerne, altså det der kommer ud, det er i hvert fald Minecraft, måske nogle få challengers, måske med Skate 3, og det her, det er på en måde min første video. Of Duty, Far Cry, Guitar Hero, alle mine forskellige spil og Roblox. Bare sådan komme til det, så ses. Hej derude. Det her, det er på en måde min første video.